Sådan. Her står jeg med en M92, en heavyweight, en gaspistol. Det vil sige, at den er drevet af gas. Der er hop-up-system bygget ind i den. Det der er i kassen. Der er en brugsanvisning. Sørg for at læse den. Så er der selve pistolen, og der er lidt kugler. Når man skal bruge en gaspistol, så starter man med at tage magasinet ud ved at trykke på siden, så kommer det under ud. Når man fylder gas på en gaspistol, så skal man altid bruge gas, som er beregnet til softguns. Man ryster flasken, der er lidt silikon i, så det skal lige blandes. Så er det altid oppe fra og ned, cirka 3 sekunder. Så er den fyldt, og så er det magasinet klar. En gaspistol er designet på den måde, at der altid er den mængde gas, der svarer til det antal kugler, der kan være i pistolen. Så man fylder gas og kugler på hver gang. Det letteste, det er at bruge en speedloader. Man gør det, at man trækker den ned, og så trykker man kugler i. Og på den model her, der kan der være 21 kugler i magasinet. Man sætter magasinet op igen, til det klikker og sætter fast. Sikringen op i toppen. Nu er den sikret. Og nu er den afsikret. Så kan man trykke af. Denne model her skyder med ca. 1 joule. Og hvis man bruger 0,20 grams kugler, så svarer det til ca. 100 meter i sekundet. Så den skyder hårdt.